Snakke. Ja. Ja. Hvad skal vi se på? Udsalg. Ja, prøv at se. Hvad skal vi have? Den her regnjakke. Ej, 1000 kroner. Den klæder bare så godt. Wow, Ej, der den skal er vi da have. 12,5% rabat på den. Ej, hvor fedt. Ja. Den Hvor skal meget vi er det, man? 12,5%. Ja, se, nu skal vi se, hvor meget har den kostet? 1000. 1000 kroner. Vi skal have 12,5% af 1000 kroner, som vi skal trække fra. Det vil sige, at vi starter med at finde ud af, hvor meget 12,5% er. Dertil skal vi først finde ud af, hvor meget 1% er. Dertil har vi en 100-del af 1000, og det er 10. Så vi har 10 kroner, og det er 1%. 10 gange 12,5, det er 125. Så er det 125, vi skal trække fra de 1000 kroner. Den der jakke, den koster 875 kroner. Ej, det er jo helt vildt billigt. Den køber jeg sgu. Det synes jeg skulle være en god idé. Lad os gå ind til kassen. Ja. Okay.